Japan tager førstepladsen i gruppen. Det her VM, det er benegalt. Det er fandme lækkert. Spanien videre med Tyskland. Ja, ligesom Danmark og Belgien. Mine damer og herrer, ude af VM. Det er en kæmpe fiasko. Det er en kæmpe fiasko. Tyskland vinder. De vinder 4-2 over Costa Rica. Det er jo fint nok, det er der ikke noget dårligt i. Og VM 2 mål er altid lækkert, lige meget hvad. Med 20 minutter igen, så havde scoret Costa Rica faktisk 2-1, og der var Costa Rica faktisk videre. Sammen med Japan, det kunne have været den helt grineren, hvis Spanien og Tyskland var røget ud. Det kunne have været den helt muffekat. Det kunne være helt lækkert, ikke? Så ja. Jeg har indrømme i dag, jeg har svært at fokusere på VM. Jeg har set kampene, men min fokus har ligget et andet sted. Jeg har været helt væk efter i går med Danmark, så jeg regner med i morgen, der er tilbage på mit normale fokusniveau. Men altså, Spanien videre. Ja, Tyskland skulle skrue 5 mål for at gå videre. Og der er rigtig mange, som ikke fatter. Der er rigtig, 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 rigtig mange. Der er også nogen på den her kanal, der ikke fatter det. Hvordan man går videre, hvad skal til for at gå videre. Hvis man skal gå videre, så er det point, det giver sig selv. Og efter det, så er det så målscore. Det er ikke indbyrdeskampe, det er målscore. Selv Mark Goldbridge, han har 600.000 følgere på Twitter, og 1,6 millioner, eller hvor meget fuck det er, over 1 million sub på YouTube, han fatter det heller ikke. Altså, hvis man skal gå videre, så kræver det først point, det giver sig selv, og så er det målscore. Og så hvis målscoren lige, så er det den, der har scoret flest mål, der er gået videre. Så det vil sige, at hvis Spanien har scoret 9, og har gået 9 ind, og Tyskland har scoret 6, og har gået 6 ind, så er Spanien givet, fordi det har scoret flest mål. Hvis det så er lige, så skal man ned i noget. Jeg tror faktisk ikke, at indbyrdeskampe overhovedet betyder noget. Så skal man længere ned. Du ved, men det er målscore først og fremmest. Det er, fordi de viser målscoren på skærmen osv. Det er målscore. Gå ind og google det. Det er ikke særlig svært, vel? Jeg kan godt forstå det svært, jeg kan godt forstå nogen, der ikke fatter det. Det er jo forskelligt til VM, og i England kørte det på en måde, og i Spanien tror jeg faktisk, det er indbyrdeskampe, uden at vide det. Jeg tror faktisk, i Spanien, hvis jeg siger Real Barca, klarer det, der kan have mesterskabet, og det ligger lige, så tror jeg faktisk, det er indbyrdeskampe, og ikke målscore. Det kan også godt være noget andet, men det svinger lidt alt efter, hvad for en liga det er. Så det, jeg forstår det godt, men det er målscore, det handler om. Så ja. Spanien går videre på målscore mod Tyskland. Det er 5 bedre målscore. Indbyrdes. Ja, der blev det jo 1-1 jo. Ikke? Målscore går de videre på. Ikke på grund af indbyrdes. Godt. Farvel til Tyskland. Auf Wiedersehen til Tyskland. Det er pinligt, men Japan simpelthen ikke i gruppen. Der var det der kontroversielle mål hernede, hvor de siger den ikke over linjen. Var siger den ikke over linjen, så er det hvad der er. Den tog fucking ud om over linjen. Men ja. Det er vildt, at Spanien taber. De er altså 82 boldprocent. Det er 82% af bolden. Men det er jo ligegyldigt, når du taber. Det er for meget boldfølgeri for Spanien. Det kan også blive for meget. Det kan det. Og så må vi sige, at Unai Simon med det største drop, jeg har set til VM. Jeg ved ikke om... Jeg synes faktisk, at det drop, som den japanske måde, man laver mod Costa Rica, de er mindre end det, Jonas Simon laver i dag. Den kommer ikke på ham, og han smadrer ind. Han smadrer selv ind. Det er for vildt. Det er altså, vi snakker, det er børnehaveniveau. Jonas Simon, det går, at han er god med fødderne, men han er lige ved at koste dem VM. Og sidste år til EM, der lavede han også et par på store fejl. Den var aldrig gået ind på det kræger. Men det kræger næsten for United, så ja. Ja. Spanien, de vil nok ikke VM. Det gør nok ikke... De kan godt køre bolden rundt Spanien, så om det er nok til at vinde. Det er det nok ikke. Men farvel til Tyskland. Og så lad os se 8-9-finalen her. Vi har Holland, USA, Argentina, Australien. Hvor Danmark henne? Skulle være der. Frankrig, Polen, England, Senegal, Japan, Kroatien, og så Marokko, Spanien. Og så finder vi ud af de to sidste kampe i morgen. Og der er jo ikke nogen... Der er ikke nogen gigekampe. Der er ikke noget, hvor der er ikke nogen, altså der er ikke to af de store nationer, der skal møde hinanden her jo. Du ved. Vel, så prøv at se, hvad man får her, hvis Danmark havde blevet et af gruppen, så ville det være Polen. Hvad behager, du ved, ikke? Inden møder Senegal, det er overkommeligt. Kroatien, Japan. Der hæpper vi på Japan. Det må jeg indrømme.
ikke? Marokko, Spanien, der her på Marokko lige pludselig, du ved, ikke? Ej, men det bliver nogle rigtig, rigtig fede kampe, det her. Det er lige om lidt, du ved, i morgen, der er lige, i morgen, der er det her, ikke? I morgen, prøv at vente, jeg skal lige have den op på den rigtige her. Sådan der, står den rigtig. I morgen, der er det her. Vabbe har, ikke? Cameroon Brasilien bliver nok nødt til at se, selvom Brasilien nok spiller med reserverne. og jeg ved faktisk, hvad jeg skal sige hernede. Det vil jeg finde lige ud af i morgen, hvad jeg skal sige. Jeg tror egentlig gerne, vi ser Ghana, Uruguay. Jeg tror gerne, vi ser Ghana. Ja, Ghana får Uruguay her, og så går det videre. Så er vi Sydkorea, min amin, så ser det fornuftigt ud også. Kom så, Ghana. Ghana hele vejen i morgen. Håber jeg, Uruguay behøver vi ikke se. De har flok af andre spillere, så ja. Nu er vi snart fremme ved det. Vi er snart fremme ved knæfaldkrampe. Vi dækker selvfølgelig VM, men ja, altså status på VM, det er jo det er dårligste VM nogensinde. Det kan vi så godt sige. Altså hånden på hjertet, det er dårligste VM nogensinde. Det er november, jeg fucking sidder og fryser. Jeg tænder ikke for varme, for jeg er ikke idiot. Jeg tænder ikke for varme, fordi jeg gider ikke betale. Det er dårligt. Altså elpriserne er helt syge. Så jeg skal ikke betale for varmepriserne heller, ikke? Så meget fryser heller ikke. Jeg fryser, men så meget fryser heller ikke. Du ved. Altså min hånd er kold. Men så kolder den heller ikke. Der er ikke hvert fald af, vel? Det er den ikke, så dårligste VM nogensinde. Det er ikke noget med Danmark at gøre. Det er bare noget at gøre med, at de ligger i november. Først og fremmest. Så er der alt det der snak om Katar. Jeg tror også, at det der snak om Katar, det er ekstra, har været ekstra voldsomt i Danmark. Jeg tror, i andre lande, der har det været mindre. Det er klart, at hvis der er døde 5-6.000 arbejdere, så er det jo helt hurtigt i hovedet. Jo. Der ved jeg, det ja. Ja, det er nok rigtigt, når de siger det, der ved jeg ikke. Så ja, det er jo benegalt. Det er jo benehammerne galt, ikke? Så farvel til Tyskland, farvel til Belgien, farvel til Danmark. Og det er jo de smukke VM, jo. Altså, det er jo pisse lækkert, det her, jo. Sådan skal det bare være, altså. Sådan skal det bare være. Det er lækkert, det er lækkerier, det her. Det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert. Sådan skal det bare være. Der er ikke så meget der. Den er ikke god nok, så går man hjem. Skal vi til 8. igen? Hvor mange? To afrikanske lande, Senegal og Marokko. Marokko, det er jo Nordafrika, ikke? Men Senegal, altså lad os jeg vil lige sige, Gambia videre. Lad os få Ghana videre også. Nu kan vi så ikke sige, hvem der skal møde hinanden efter. Vi ved, at de her to skal møde hinanden, ikke? Men så ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, at de her to skal møde hinanden også. Det tror jeg. Jeg tror. Men det kan vi lige finde ud af ved lejlighed. Det er ikke så vigtigt lige nu. Nu handler det bare om at fokusere på kampen en af gangen. Det handler bare om at fokusere på kampen en af gangen. Og så ser jeg, hvad der sker. Men det er nogle spændende kampe, og lad os da bare få Australien til at vinde. Altså lad os bare få noget hygge, der fed. Og de her knatterfaldkampe, det er benegalt, fordi 0-0. Så går den altså i forlænget spilletid. Et hjørnespark. Og man skruer på den. Et straffespark. Random var straffe. Så kører den, ikke? Og så straffespark kommer. Altså, det skal nok komme noget af. Altså, der kommer der ikke. Altså, har vi nogensinde set en slutrunde i EM eller VM, hvor der ikke har været straffespark kommer? Altså? Det tror jeg ikke. Det har der altid været. Der kommer altid mange. Ikke? Den første kamp i USA. Holder mod USA. Det kan nemt blive straffet. Det kan jeg nemt. Så ja, det jeg håber til VM nu. Danmark og røget ud. Og så selvfølgelig så kunne jeg godt tænke mig, at Messi vinder VM. Det kunne være fedt. Ved ikke. Men det jeg helst vil se, det er et hold, der aldrig har vundet før, der vinder VM. Et hold, der aldrig har vundet før. Argentina har vundet to gange, tror jeg. Godt skubbe. Jeg tror to. Holland har aldrig vundet. Jeg tror faktisk, de tabte måske tre finaler. Det gider ikke lige tjekke det, men jeg tror, det er tre finaler. Jeg har i hvert fald set en, ikke? Og så tror jeg, det tager nogen back in the day. Jeg gider ikke lige finde det. Holland mod USA. Så hvis en af de to hold kan vinde, og jeg vil sige, det kan godt lade sig gøre, men man skal have tur i den, men det kan godt ikke lade sig gøre, at de vinder. Holland mod USA kunne være fedt, hvis en anden vand. Prøv at tænke, hvis USA vinder. Altså, hvis USA vinder, så er det mest kringer nogensinde. De vil aldrig komme så over i USA, og så vil de sige, at vi er fucking verdens bedste. Ej, det er ikke helt vildt. Trump vil få tatoveret Bidens ansigt på maven. Alt vil gå galt, ikke? Holland, USA kunne være lækker. Australien kunne også være helt sygt. Polen kunne også være sygt. Senegal, som de går mok i Afrika, der er det helt væk.
Japan kunne også være stort. Kroatien er lidt ligeglad med, for de har været i finalen sidste gang, så nu har vi set. Prøv at tænke på, hvis Marokko vinder VM. Og altså, jeg vil sige sådan, jeg håber, vi får et VM, vi aldrig glemmer. Fordi at hvis, nu er det værste VM nogensinde. Det er det værste VM nogensinde. Men hvis der er et hold, der vinder, der aldrig har vundet før. Holland, USA, Australien, Polen, Senegal, Japan, selv Kroatien, Marokko, og så hvad end der går videre hernede. Portugal. Ja, Portugal, det kan vi ikke lide. Men altså, forestil dig, hvis der er et hold, der vinder, som aldrig har vundet før. Og det er VM. Altså, først sige, chancen er stor, fordi når du kigger, jeg ved ikke, om chancen er stor, men du ved, når du kigger rundt, og du skal sige, det her hold, det støder virkelig. England er der gode, ja, Frankrig er der gode, Argentina er der gode, Brasilien er der gode, men du kan Spanien, nu er Spanien ikke så god i dag, men synes ikke, du kan være sikker på, at de her, jamen, du synes, du kan være sikker at sige, at England går simpelthen, det synes jeg, du kan være sikker på. Frankrig går simpelthen, de kan godt tage til Polen, Frankrig, det kan det godt. Frankrig vandt 2-1 over Danmark. Altså, Polen går vi over Frankrig. De kan tage på straffe. Frankrig røg ud, jo, husk det nu, sidste år til Schweiz. Ikke i hvad hedder det, til EM. Så altså, jeg synes ikke, vi kan være sikre på, at en af de store lande vinder. Jeg håber, at en af de små lande vinder. Prøv at tænke, hvis USA er en af de små fodboldlande vinder. Altså, prøv at tænke, hvis USA vinder. Australien, Polen, prøv at Senegal. Fuck. Lad os se, hvad der sker. Danmark går i VM, og det er en hjernedødning, og den er svær at komme sig over. Og jeg har, jeg er gang med at komme morgen i dag, men det har været en forfærdelig dag her. Altså, jeg har blevet nødt til at spise Just Eat. Jeg er nødt til at bestille Just Eat for bare ligesom at være et menneske igen, ikke? Jeg ved ikke lige, hvad Kamen laver der. For bare ligesom at være et menneske igen, du ved. Ikke? Og når jeg spiser en pizza Just Eat, så vender jeg den anden til morgen. Jeg har spist to. Jamen, jeg er fucking overvægtig lige nu. Jeg er dælig fed. Jeg kan dog nok trække vejret. Jeg er fucking fed. Du ved. Altså, jeg er simpelthen blevet nødt til bare at æde. Altså, den er helt galt, ikke? Lad os se, hvad der sker i morgen. Det kan godt være, vi slet ikke laver flere predictions i VM. Det kan godt være, vi laver, når vi skal komme frem til semifinalen og sådan noget. Men jeg er ude af prediction mode lige nu. Fordi der sker så meget VM. Der er så mange kampe. Og selv nu. Selvom der er to kampe mindre om dagen nu, så er der stadig to kampe om dagen, og det er stadig meget, du ved, altså det er stadig rigeligt, du ved, der er stadig så meget at lave, familiehed og alt muligt, du ved, jeg skal lave nogle videoer på forskellige kanaler, du ved, og så videre, ikke? Så ja, på det sidste kommer nok tilbage, og vi er jo slut. Vi laver nok en prediction på VM-finalen, og semifinalen må ikke gøre det, men lige nu, jeg laver ikke en prediction til i morgen, der er stadig fire kampe i morgen, du ved, jeg kan også godt mærke, at energien til at se prediction-videoer og så videre lige nu, den er ikke så stor for folk lige nu, vel? Så ja. Godt. Vi ses på grinden. Kan I have det godt? Og vi fucking er her. Tyskland, Belgien, Danmark ude af VM. Det er de store. Tyskland og Belgien er nogle store navne. Danmark er mindre stort, men Danmark er også ude. Danmark ude, hvor der er første pladsen i gruppen. Det kunne have været Polen. Hvem fuck er vi, altså? Hvor er det forfærdeligt, altså? Se, bare møde Argentina. Prøv at overveje, hvor fedt det kunne være, bare møde Argentina. Så rømme ud til Argentina. Ja, okay. Ser man til Messi. Okay, herregud. Så kan man være en eller anden måde være tilfreds, ligesom da man røg ud. 4 år siden Rusland, man tabte til Kroatien på straffe. Okay, fuck it, mand. Herregud, vi røg ud på straffe. Det var da ærgerligt, Nicolai Jørgensen ses på grillen, men vi var her. Danmark blev altså sidst i rummet. Ej, jeg skal lige have den op. Jeg var ikke gammel stor bil. Jeg skal lige have den op. Jeg bliver nødt til at se lige en gang til. Jeg bliver nødt til at kigge på det. Jeg bliver nødt til lige at kigge på det her. Prøv lige at kigge på det her. Et mål i den her gruppe her, Danmark, lige sidst.
Jamen, prøv lige at kigge på det, Gudders. Prøv lige... Ej, hvor er det vildt. Det er helt sygt. Ej, jeg får det dårligt. Altså, det tryk, altså, jeg har sådan trykken i hovedet, du ved, sådan... Shit, man, det er alt er bare dårligt. Der er intet godt. Der er intet godt, må man sige. Det er benedikt. Det er den, vi er. Det er den, vi er, Gudders. Altså, det er den, vi er. Vi er sidst i gruppen. Vi er sidst i gruppen. I den her gruppe her, som jeg stadig synes er den dårligste gruppe ved EM. Hvis man ser bort fra Qatar. Jeg synes stadig, det er den dårligste gruppe. Altså, det må jeg sige. Australien, Tunesien, det er dårligst. Se til morgen, Gudders. Til den sidste gruppedag, og så er det ordentligt finalen. Og før vi ser, altså VM slutter, når jeg laver en video her om 17 dage, før vi ser os om, så er VM slut. Og så sidder vi tilbage, og så tænker vi, fuck man, bare lige var VM i morgen, det kunne være lækkert med en enkelt kamp. Hvorfor er det ikke to kampe? Der er fire kampe, vi hyggede. Det går lynhurtigt, ligesom når Tour de France stod, ikke? Når Tour de France starter, så hey, vi er der, og så... Nu er det færdigt, hvad? Ja, altså, du ved, mens jeg tog fangst, man sætter sofaen, man rejser sig lige op, en magnemis, går lige ud af fryseren, kommer tilbage, så er det færdigt. Hvad? Hvad er det? Var det 3 uger? Tre uger, det går sådan her. I morgen går sådan her. Okay, Louis, jeg hedder ikke. Vi ses i morgen, ikke? Okay.